Og velkommen til Gammelrygernørderne. Vi er i gang med at vise jer et eksperiment med man kan tage en almindelig colaflaske, og så skal man bruge en ballon. Vi har så bare lige en ekstra med. Så skal man koge noget vand i en kasserolle. Og så skal I se, hvis man putter denne her ballon på lige her, ikke? Sådan der. Og så putter man den derned. Og så efter noget tid, så begynder den her altså at pumpe sig op. Sidste gang vi gjorde det, fungerede det ikke helt ligesom vi havde tænkt, men det skal nok blive fedt. Prøv at se, hvor hurtigt den faktisk gør det. Men det er så også varmet op i forvejen. Men prøv at se. Den er allerede ret godt. Hvis vi er heldige, så bliver den lidt større. Men ja, den er jo ret god til det, fordi vi har pustet den op rigtig mange gange, for at den skulle blive god. Men jeg har egentlig ikke præsenteret os. Altså, jeg hedder Mikkel, og vores kameramand, det er Alfred. Men vi er kun to, fordi at vores medvært, han er syg, og vores anden kameramand, han er også syg. Men vi håber, I kan lide det, selvom det er bare det her. Det bliver godt nok pustet meget op den her gang. Godt nok meget. Jeg har også puttet lidt ekstra vand i den her gang. Okay. Nå, men altså nu skal vi lige finde ud af, hvorfor den bliver pustet op. Den bliver jo pustet op, fordi det varme vand giver varm luft inde i flasken, og varm luft, det begynder så at komme op i ballonen, så den vokser. Og den vokser godt nok meget den her gang. Ja. Det er da helt utroligt. Nå, nu ringer skoleklokken, men så må vi vist til at sige farvel. Hej, vi ses. Hej.